Jeg kan også lige så godt være ærlig at sige, da jeg var her i hallen i sidste weekend, så tænkte jeg, hold op, det var egentlig rigtig flot. De skulpturer, der var kommet til at ligge her omkring, og det var da sådan set min eneste tanke omkring det. Så får jeg at vide nu, at det er jo ikke bare en bane. Det er jo simpelthen en triathlonbane, sådan at vores landshold i Storholm, det lyder jo af meget. Det er ikke bare i Storholm, det er ikke bare i Viborg Kommune, det er ikke bare i Danmark, det er vores landshold. Lene Jensen, hvad betyder det for selve Storholms fritids- og kulturcenter? Det betyder det rigtig meget, at vi kan have rigtig mange forskellige sportsgrene her. Det vil vi rigtig, rigtig gerne have. Og så er det fantastisk, at vi blev kontaktet her af den trialklub, at vi bruger trialklub, at vi kunne lave en bane herude. Og vi synes kun, det er flot, at vi får en masse flotte, smukke sten til at bryde centret her. Men også, at vi håber på, at vi kan trække andre mennesker til, og kan se, at vi kan andet end håndbold og fodbold og atletik, hvad vi lige har her omkring. Men vi vil rigtig gerne have mange andre sportsgrene til centret. Jeg glæder mig til at se, hvad de unge mennesker de kan. Nu vil vi ikke høre mere, nu skal vi til at klippe en snor. Og har det sådan, jeg kan simpelthen ikke tåle at se de røde snore, men nu er heldigvis jo en til at hjælpe mig i dag. Skal vi ikke bare sige, god fornøjelse, banen er åben. Tak for det. Tak for det.